Get ready to rumble. Ej. Jeg har 2 venner med i dag. Og sådan det. Skal være den hedder, ikke? Er det ikke super sej? Men det er ikke super. Fucking pick. Nej. Så. Okay. Hvad er mig? Vi glemte det. Kom. Det er nemlig jeg. Hvad sker der? Jeg skulle da i gang med at build the terrain. Så kommer den. Så. Ja. Hvorfor er det sådan der? Ja, det må man. Ja, så nu gør man lige sådan her, ikke? Og så sådan der. 103 her. Og vi skal have noget lyd på her. Det er måske lige lovligt. Sådan der. Det er lige lovligt igen der. Sådan der. Der er jo lidt. Wow. Oh shit, son. Hvad er det? Fuck, her skal jeg bo. Hvad skal der? Okay, tak for det. Hold nu kæft, Alec. Sådan der. Hold nu. Hvor mangler jeg en stik? Hvad er du i gang med at lave? En pickaxe. Kan du ikke huske? Nej, det er sådan. Det vidste jeg godt. Mit knæ. Ikke gang med bold. Så. Kom nu. Så går det hurtigt, Alec. Jeg kræfter mig godt til det. Hurtigt. Sig nu noget, Nego, for helvede. Kræften med Pia Kjærsgaard, når hun stiger. Nej. Er det noget vækst? Det skulle da så ikke til at komme monster. Vi mangler bare lige en. Wow. Mere stik. Chok. Så. Så er det løs. Nu kan de ikke komme ind. Kan de ligge derude og blive bollet i røven? Det er fint, chef. Så laver vi lige en der her. Mangler det oppe i toppen? Derude der. Den der. Mangler det? Der? Ja. Ej, så højt kan de sgu da ikke godt. Der er kommet lige kravle. Ja. Så resten skal bare være dårlig. Ja, de kan også hoppe ned der.
sige nu noget, Alex. Ja. Du skal sige, jeg hedder Alexander, og jeg skider i bukserne hver dag. Nej. Hvorfor? Ja, lav lidt tromsol. Lav lidt tromsol, når jeg siger det. Ja, det skal du kraftedeme ikke, du. Mere. Du skal lave mere tromsol. Ja, nemlig, ja. Så. Ikke højere nu. Okay. Nej. Det er noget opdaget. Vi har faktisk lavet en musiklokale på vores skole med fødselsdag lige nu. Ja. Og de er når den rigtig ringer. nørdet. Den ringer. Skide i bukserne. Det gør allerede nu. Det gør ikke. Vi bruger helt vores frikvarter på at spille Minecraft. Optag for jer derude, selvom der ikke er nogen, der tænker på det. Jeg aldrig til. Har du en? Hvad er det? Hvad? Hvad? Hvor? En grotte! Der er kul. Hvorfor er der så meget? Iron! Luksus! Jeg er totalt VIP. Nice. Men det var der. Hvorfor hopper jeg ikke? Ja. Så det er nok cool. Jeg skal også gemme lidt til hinanden der. Furnace. Den skal være herovre, så der kommer lidt lys. Du bare lave fakler. Fakler. Nå ja, god dag. Der kæft, jeg er dem. Scheisse. Så er der bare lys, altså. Hvad? Hvorfor visker du, Alex? Er du i gang med det? Det er min måde. Så. Hvorfor sætter den 2? Stop. Så er vi snart færdige, drenge. Så gider vi kraftedeme ikke spille mere Minecraft. Stop nu. Stop. Vi gider kraftedeme ikke spille mere Minecraft. Det er net. Sådan der. Smelter vi lige det jern her. Det var første episode af min Minecraft Let's Play. Sikker på, at det her bliver bedre hele tiden. Skal til at spille nogle modpacks? Tjekket det. Tine, nu skal ikke ødelægge min afslutning nu. Hvordan nu man gør, så man kan se mig for. Sådan der. Så vil jeg bare sige farvel. Farvel.